Sådan som det er medarbejder, hvor vi så godt aktivt gå ud og sige, ham støtter vi. Det må, altså hvis der er folketingsvalg, så må vi gå ud og sige, jeg stemmer på Helle Thorning. Det kan jeg godt se. Det er ikke tænkt. Om det så er det samme, når man siger, der er Melodi Grand Prix, foregår det er, hvor vi så godt kan sige, hvem vi lever på. Ej, det må vi vel godt. Ja, for pokker. Vi har ikke noget med dem at Det er gøre. jo ikke fordi, vi har hørt alle sammen. Vi har jo bare gættet. Faktisk bare enormt fordomsfulde. Ja. Men vi glæder os til, at Jeppe han kommer forbi os. Lige lidt. Først California. Uh...